Haku og jeg, vi var lige ude at flyve, og så lige får vi et hej. Og det var mig. Det var mærkeligt. Det er bare det er mig. Fluen, mand. Det er fluen. Det er mig. Hvad er det? Det her. Ja. En taske i en taske. Godt lavet. Kan vi se et hotelværelse her, tror jeg. Kan vi åbne? Rolig. Hey! Hey! Velkommen til mit hotelværelse, mand. Tak lige måde. Der har du lige trykket, kan jeg lukke? Jeg har ikke trykket nogen pølle her. Jeg tror lige, du har trykket her. Jeg har ikke trykket det. Det kan godt være, det er i mit værelse, men du har lige trykket en pølle. Prøv at se, badet er midt i værelset. Det er første gang, jeg nogensinde har fået en fortune cookie. Jeg har set det så mange gange. Og der ligger en besked inde i. Ad, det stinker. Get rich or die trying. Oh my god, get rich or die trying! Jeg tror, vores mission i livet, det er get rich or die trying. Du er vist, det må jeg sådan. Okay. Så glem coolies i kort. Jeg lavede en video omkring, hvordan man begår sig på hotel, og der sagde jeg, at man skulle altid få to kort, og nu har jeg allerede smidt det ene væk, og ikke fået et nyt. Nu har vi stået og snakket i 5 timer sammen med dem, der står i lobbyen. De fatter ikke, hvad vi... Dude, vi lige går ud af hotellet. Legit, vi lige går ud af hotellet. Dyrk. Der. Det er lige... Vores hotel er der, og den der... Tror det er TV-tower. Det ligger der. Der pøvser, der er kørt forbi os. Hva? Hva der? Ej! Det er det svar til Eiffeltårnet. Make your way to the NF performance. No. Og the performance starts at 20. Ah, hvad gør vi, Kuh? Hvad gør vi? Walk! Der står, vi skal gå derhen, og det tager sikkert 25 minutter. Skal vi ikke gå 25 minutter? Koger de? Vi har spurgt, om vi kan komme til, hvad hedder det? Tortillastrasse. Tortillastrasse. Og der er ingen, der ved, hvor det er. Puh, vælger selvfølgelig at give en forkert adresse til det. Så... Das ist mein Fehler. Ich weiß nicht, wer wir gehen haben sehen. Det forstod taxichaufføren. Keiner bevæsen haben. Was? You have straf. Straf? Straf. Straf, was ist das? Okay, han siger, at jeg skal købe kaffe til ham, fordi som straf, fordi jeg får ham til at køre en halv time forkert. Jeg har dem keine kaffe, desværre. Man skulle tro, det var mega sketchy, der en taxi tager ned ad sådan en vej her. Men vi har bedt ham om det. Eventyr. Eventyr! Vi er midt ude i en skov, det bliver umuligt at komme tilbage herfra, men der var en ting, som vi ville se, og det er... Jeg havde da spyt på linsen. Det er fordi, jeg... Vi er midt inde i en skov i Berlin. Berlin! Midt i Berlin. Hvorfor er vi inde i en skov? Ja, det får jeg se. Okay, hej. Kan man godt komme ind her i Kuh? Der er hængen luchen sig af det spirbertrauben. Så vi er solgen af. Vi skal hoppe over, jo. Tror du? Ja, er det ikke eventyr ind i forladt forlystelsespark? Regner du med, at de bare kommer? Vi skal ind i en forladt forlystelsespark, ja, men... vi skal over. Er du sikker? Vi kan sagtens komme over, du kan bare træde op lige der og der. Hvis vi bliver anholdt eller sådan noget? Vi er auf eventyr-gen, ja! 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 Diesen Wagen kriegen! Eventyr på et eventyr. Husk at gøre fitness, vi ses! Okay! Vi er vold meget på afvej lige nu. Der er en kæmpe bygning her, og den er sådan semi-ødelagt. I kan næsten ikke se den her der. Det der er det næste, vi har fundet fra... Det der skulle være en forladt forlystelsespark indtil videre. Ej, Alec. Oh, 360, 380, 390, bing, bing, bing. Jeg hopper bare lige over her. Ja, jeg er i Berlin sammen med Kuh, kan jeg fortælle jer. Og det har jeg ikke fortalt jer nu, men det er Sony, der sender sig ned. Så den her tur, den er betalt af Sony. Men videoen er ikke sponsoreret af Sony. Det vil jeg bare lige sige til jer. Det er eventyr! Det der, det er mega broken. Prøv at se, hvor stort det der er. Det ligner, at det godt kunne være sådan et sted, vi skal hen. Men vi er bare besat af midt i en skov, en taxichauffør, der ikke fattede noget som helst engelsk. Dude, der er en færge derude. Det her fortæller lidt om, hvad det er, vi skal til at gøre. Jamen, det store problem med de skilte der, det er, jeg fatter det virkelig ikke. Jeg fatter ikke, hvad det betyder. Der står noget på engelsk, tysk og spansk. Så meget ved jeg. Jeg ved ikke, hvad no entry. Det lyder faktisk mere fransk. Vitrinen for boden. Hvad er det for en båd, tror du? Så jeg ved ikke, hvad det der står. Det er ingen, kan. Jeg kan spansk. Los infatores serán per... Okay, det kan jeg ikke. Lad os smut. Det var sgu da meget godt. Jamen, jeg lod som om. Er det derinde? Jeg tror det ikke. Jeg synes bare, jeg så en forlystelse. Det var en skorsten. Kuh, han vil gerne den her vej, så det gør vi. Det derinde, der var sådan noget haunted ghost. Hey, det var sådan noget haunted ghost house, det der. Jeg skal også. Men der, mine damer og herrer. Los Pariser Jules. Das ja. Pariser Julen her. Das Pariser Jarlt. Vilken glückssum bei. Det er lige herinde, det er. Men umiddelbart kan vi ikke komme derind. Vi vil derind. Det skal derind. Eventyr. Eventyr. Ej, på den ene eller anden måde, ikke også? Så skal vi der er eddermame nogen, der har prøvet det i hvert fald. Oh. Det var din mor. Altså faktisk, second thoughts, er jeg ikke sikker på, at vi tør at gå derind, Kuh og jeg. Fordi der står, do not enter. Violators will be prosecuted guarding with dogs. Danger to life and limb. Limb. Danger to life and limb. Altså jeg har altså ikke meget lyst til at miste nogle af mine lemmer lige pt. Jo, måske en golden retriever, man lige kæle med at sige, hej Jab, hvad så Jab? Jeg vil virkelig gerne derind. Det er virkelig det bedste eventyr nogensinde. Altså jeg synes faktisk, vi skal gøre det. Nogle stresser har dem. Du ved, en streffe. Det er sådan en, du har i dine underbukser. Jeg har fundet en vej ind. Spørgsmålet er bare, om du tør. Yes. Der stod life and limb. Der er strøm i. Hold kæft. Der. Prøv lige at røre ved det. Nej, jeg vil ikke. Jo. Nej. Rør det lige. Prøv du lige at røre det. Jeg vil ikke røre det. Gør det nu. Now do you touch me? Der er ikke stød i hegnet. Jo, der er. Nej, det vil stå der. Jo. Så rør det. Nej, gør det selv, man. Det her er en voldnejs træ. Dyrk det. Det er eventyr, Kuh. Der står privat grundstykke. Hvad for et rundstykke, Kuh? Og en håndværker. Kender du horn? Nå, et horn! Åh, du er det, man kunne få i. Det smager så voldgodt. Du har sgu da den syge, den mest børnevenlige rundstykke, der nogensinde har fandt. Du kan få det i Randers. Randers? Ja. Det er det eneste, jeg nogensinde kan spise smør på. Hvordan fanden kan det være det eneste, du nogensinde kan spise smør på? Det er fandme forskel. Det smager ulækkert. Jamen, det er fordi tanken. Tanken er præcis det samme. Du klarer, hvor langt du kommer med tankens kraft. Ja. Du kan flytte bjerge med tanken. Det var det, jeg sagde. Det er det, jeg siger til dig. Prøv at se, hvad vi har fundet, mand. Hvad er det? Det ligner en champion fra LoL, der hedder Rammus. Ja, det
der væk, det er en kæmpe armadillo. Mener du det? Ja. Kunne du tro, det var en nice bil, der var. Ja. Tror du snart, de fanger en Magikarp, ku? Magikarp? Hey! Ej, ej. Der var en entry. Men der var ikke en entry. Det er 350 kroner, vi har givet for at komme herhen og se et hegn. Ingen gang, vi kan så godt derned. Vi kan ikke komme ind. Hvad gør vi så, mand? Vi tager til koncert, ku. Ku, når jeg sådan står her ved vandet, og vi lige har været på eventyr og ikke kunne komme ind, så kommer jeg til at tænke på, hvordan kommer vi tilbage? Det er et godt spørgsmål. Nå. Det er det er eventyr. Er det ikke lidt? Det er sådan halv. Det er voldmeget Askepot, det der. Jeg kaster håret ned, eller det er Rapunzel. Det er Rapunzel. Prøv at se, hvor smukt og romantisk det her der. Det er næsten ligesom for enden af regnbogen, der er der en skat. Ku, vil du stå for enden af regnbogen? Ja, jeg er skatten. En udsigt. Putte er i Berlin, bro. Ja, jeg tror, den drone den er fløjet lige lovlig langt væk. Ja, ja, man. Vi kører, man. Vi har kørt. Altså, det er nok det mest hype, jeg har været det sidste stykke tid, vi har gået rundt den her park. For det hedder man med skød. Kan vi lige tage et mugshot her? Jeg har det skidt. Hvis du går der den grimmeste væg, fremhæver den mest smukke skønhed. Ja, det skulle være dig, eller hvad? Men nu går vi på eventyr i byen, hvor vi finder en bøf. Du har bare sådan en snack. Nam, eat it. Jeg blev så lidt sædeled. Det er det bedste kompliment, jeg har fået i dag. At du har en snack? Ja. Kæft, man. Men er han ikke en snack? Smid lige en like, hvis Alex har en snack. Altså en snackpeber. Nu tager hans kamera, fordi det er meget syre end mit. Haha, Sony A7, mand. Er det Mark 3? Hvordan får man en taxa i Tyskland? Hvad skal man sige? Yahoo! Eine Taxa-bitte! Taxa-gefielen har mig, fordi jeg kan komme nu! Ja. Noget af det smukkeste ved dig, ikke? Ja. Det er dine øjne. Nej, nu er de ikke. Nej? Okay, jeg siger, at det er det der, Mr. Snackbjørn. Snackbjørn, fæn! Jeg vol. Vi har tænkt en alkohol! Ku! Hvad? Kig! Sig, hvad jeg gjorde! What the hell? Hvad er det? Sig, hallo, hvad? Gjorde du lige det der? Det er det dårligste, jeg nogensinde har set. Alex! Det har aldrig været hårdere. Er du okay? Nej. Hvis jeg skal beskrive den her oplevelse med én følelse, så skulle det være... Vi er på time. 5 millioner er ledet efter en taxa. Vi har givet op. Find os. Hjælp. Du ser det her, så søger vi stadig hjælp. Det gør vi sikkert. Kunne ringe til et tysk taxaselskab nu. Hallo. Ich bin aus Dänemark, so ich spreche ein schlecht Deutsch. Aber doch, ich muss ein Taxi für Martin Hoffmann Straße. Gut, 3 bis 4 Minuten, ja? Oh, das ist sehr schön. Dankeschön. Sie sprechen sehr gut Deutsch. Oh, ah. Dankeschön. Das ist, ja, guten Tag. Hi, hi. Hvordan gjorde det? I can do anything I put my mind to! Det er løgn. Nej. Hey, seriøst, hvis I er på tur i Tyskland, have ku med. Det virker. Ja, det er så kus, der ikke virker. Men så med hver gang, man. Gør det bare first try, man. Det er den mest forfærdelige lyd, der findes i verden. Jeg har lige vundet fra en lur, klokken er 3:30. Vi har ikke filmet det her, men IQ og jeg, vi var til koncert i går. Og det blev rigtig, rigtig sent. Og så stod vi rigtig, rigtig tidligt op i dag, så vi var begge to så smadret. Efter vi havde været ude at shoppe lidt i dag, så besluttede vi os bare for til at sove. For vi skal også til koncert i aften. Hej. Prøv, jeg er faktisk kommet af en grund. Har du vist dem i sko? Nej, jeg har ikke vist mine nu. Okay. Så vi skjuler lige sin sko lidt nu. Okay. Vi var til koncert i går. Ja, det eneste du sagde til mig hele den aften. Jeg har så meget jeg gerne vil sige om det her. Du var både mega imponeret. Ja. Og mega sådan. Ja. Vidste du ikke hvad vi gik ind til? Jeg har aldrig nogensinde hørt rapperen NF før, det her du. Jeg har hørt en sang, at den hedder. Den har 420 millioner afspilninger på Spotify eller sådan noget. Så jeg troede seriøst det var Eminem. Det lød som Eminem. Beatsene var ligesom Eminem. Altså forestil dig du kommer ind og hører de første 5 sange, det var ligesom at høre 5 Eminem-sange. Jeg har hørt før. Hans mimik, hans stemme, hans flow, alting var brutal Eminem, så jeg var sådan, okay, det er fedt. Ja. Altså det er virkelig, jamen, det lyder. Jamen det var fedt, men det var heller ikke fedt. Det var bare en kæmpe fest, man. Så var der lidt over i Drake lige pludselig, så havde det sådan lidt Drake flow på noget af det, han blandede med Eminem, ville også have ret. Og så ramte han sit eget lige efter. Det gjorde han nemlig. Ja. Vi har købt sko. Oh my god! Jeg har fået Ku til at købe hans første par lækre designersko. Ja, Alex, hvad har du gjort ved mig, Mads? Jeg sagde til Ku. Det derovre, det er Giuseppe, og Giuseppe vil jeg vel gerne have længe. Giuseppe er lige dig. Jeg anede ikke, hvad det var, men da jeg så de her rockstar shoes, ikke? Så kunne jeg eddermame godt forstå det. Det completer lidt mit rockstar look. Alt andet kommer stadig til at være first grade. De er fandme for ild, Alex. Så tak for at lære mig the values of. Prøv at høre, jeg fik verdens største chok, fordi jeg stod ind på den anden side af den her tornado. Så når jeg kommer ind, så går jeg og synes bare herhen jo. Og så kigger jeg der, så er der bare en dame bag mig. What the? Nej. Her er mine Giuseppe-sko. Mit problem med Giuseppe, det er altid, det har altid været, at jeg gerne ville have dem. Jeg havde dem altid kun størrelse 45. Hvor dyrk den her sko. Money shot! Mega lækre sko. Oh my god. Dyrk.
den her sindssyge sko med det er fandme sindssygt det her kamera. Jeg gør. Altså det her shot her, det er for insane. Det her er den bedste beslutning vi har taget i den her tur. Gå væk, man. Gå væk. Nej, okay. Har lidt fulde pip. Er der nogen der kalder dig Alex Palix? Nej. Fordi jeg har booket bord til os på den her restaurant. Så det var meget godt. Der er nemlig mega meget brug for en reservation her. Når der ikke er nogen mennesker. Vi sidder lige og dater. Jeg har aldrig fået tapas før. Det der, det er altså ulækkert. Jeg tror, I alle sammen kender det problem, at man ender på en restaurant, hvor maden man får er ikke noget, man kan lide. Så nu skal vi til at flygte fra det, og man føler sig bare som den største klovn. Vi har seriøst overvejet at putte maden der i tasken, bare så det ikke skal se ud, som om vi efterlader det hele. For det ligner ikke, at vi har rørt det. Aha. Bedste performance, jeg nogensinde har hørt, bro. Det er virkelig, altså, et fucking irriterende. Okay. Okay. Ja. Prøv at dyrke de voksne størrelser der, mand. Der er XXL til XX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 L. Jeg vidste ikke, der var hverken tøj eller mennesker, der var så store. Q er typen, der tror meget på skæbnen. Det gør vi. Og vi tror alle sammen, at det er en skæbne, at vi sidder på Café Alex. Hvor tjeneren også hedder Alex, og jeg hedder Alexander. Vi har fundet en brunch i dag. Åh, shit! Det var sgu da en dag. Det var lige en dansker, der jeg gik ind og sagde en chiligung til, jeg kunne bare... Vi har 2 timer tilbage, til vi skal ud til lufthavnen. Og nu filmer jeg det her. Jeg håber på, at det er godt nok. Mor, er det godt nok. Åh, det går så stærkt. Okay, det her, det siger jeg nu, ikke fordi Sony har sendt os på en tur, men fordi, at jeg mener det her, og kunne også med ej, mit kamera er beskidt lige her. Og den her højtaler er voldvild. Det er seriøst, jeg har kørt mange højtaler, jeg har kørt Libratone, jeg har i hvert fald kørt Libratone, og den her højtaler er... Jeg har Bose Logitech, og det her, det er det bedste. Ja, ikke? Oh, det ryster jeg med meget, det her var sindssygt. Vi spiller hele byen op lige nu. Ja, det gør jeg. Vi fandt ikke vores forlystelsespark sidst på eventyr igen. Her er en anden forlystelsespark, det er jeg 100% sikker på. Jeg tror du er heldig. Ja, ja. Jeg føler mig heldig. Hvad for sammen med mig? Åh, hørte du, jeg sagde det samme som dig. Nej. Det her, det skal I ikke gøre derhjemme. Eller det kan I godt. Den sprøjter meget hårdt, man lige regner med. Den sprøjter meget hårdt, man lige regner med. Nå, men så har vi det godt igen. Yes. Ej, min farve bliver meget kraftigere nu. Jeg elsker dig. Nå, fedt. Hva? Min sko, de summer bare helt vildt. Det er sådan... Prøv at høre. Det ser helt seriøst. Ej, skoen. Prøv at høre. Du kan høre det. For dyrk. Ja, det lyder voldsomt. Ja, ikke? Er det ikke mærkeligt? Det er helt vildt. Jeg fatter det ikke. Ej, det er mærkeligt. Hej. Hey, Q. Mm. Du skal grave dit eget hul. Spurgt. Oh. Svaret, mand. Ah, kan du ikke gøre det? Det er mig, der siger det jo. Det sjove ved det der var, ikke? Ja. Blev du spurgt? Ah. Berlin er en mega nice by. Så nu tager vi lige et billede her nu. Q, det er Big Ben, det der. Alex, han tror, det der det er Big Ben. Det er Big Ben. Berlin, det er mit land, jeg mener det. Det er den vildeste sommersang, I nogensinde kommer til at høre. Er du klar, Q? Jeg er klar. Ja, tak. Ja, tak, ja, tak. Okay, jeg synes lige, vi skal address 2 ting i den her vlog også. Det her kamera her, det er en af de sygeste kameraer, jeg nogensinde har haft. Det er en gave fra Sony, skal jeg sige til jer, men det er min ærlige mening 100%, fordi jeg siger altid min ærlige mening, at det er sådan, det skal være. Det vil jeg gerne sige om det her kamera, jeg vil gerne sige noget om den der højtaler. Det her kamera er det vildeste kamera, jeg nogensinde har haft. Det er et Sony A7 Mark III. Den her højtaler er helt seriøst vild. Den spiller rigtig, rigtig godt. Første gang, jeg satte den på, det var det samme med trierne, de var sindssygt imponeret over den, og det samme var jeg, for jeg synes, det var. What? Jeg har haft problemer med dens connection nogle gange, hvor den bare begyndte at lag. Men det tror jeg er på grund af en app, som har været inde og forstyrre. For med det samme, jeg lukkede den app, så var det her connection issue væk. Og den her app er højst sandsynligt. Jeg ved godt, det er noget, som de har prøvet på at gøre sådan ekstra på den her højtaler. Men det er seriøst ikke noget, som jeg har været fan af. Der er noget, som hedder motion control på den her. Og det gør sådan, at hvis jeg gør sådan her. Det virker ikke engang. Det virker ikke særlig godt. Det der, det går for ind og forstyrrer din musik og gør sådan, det lyder som om, der er connection issues. Men hvis man lukker den app ned og bare hører musik fra højtaleren, så spiller den. Det var alt for det her eventyr sammen med Q denne gang. Yeah! Det har været hyggeligt, Q. Det har været voldhyggeligt. Hvis I kan se Q's her eventyr, så kan I 100% finde dem på kanalen. Men jeg gider ikke linke til dem, for I finder dem nok højst sandsynligt. Lad os se dem ikke alligevel. Det gør de, man. De kommer til at se dem, for de syrer end dine. Det var ikke det, jeg sagde. Jeg sagde vores gamle eventyr. No! Jeg troede, du sagde, at du kom til at se mine eventyr. Så det så du bare, man. Hvad fanden? Ej, det mente jeg ikke, jeg elsker. Nå, men i hvert fald, tusind tak, fordi I så med den her video. Husk at like, subscribe, vi skal have den her mulighed. Vi ses.